Hej alle sammen og velkommen til vloggen i dag. Som I kan se på mit hår, så så blev det lidt sent i går. Jeg har været ude at kaste op i det her til morges og sådan noget, så jeg er godt færdig nu. Men lad os begynde vloggen. Jeg har fået det bedre nu i hvert fald. Det eneste jeg er ondt i, det er mit lår af en eller anden mærkelig grund. Jeg ved ikke hvad jeg har lavet. Men lad os begynde. Vlog hands. Nu. Hvad er det der? Baby doll. Er det babynegle? Ja. Så skal du have den stille der, ikke? Ja. Den er også mine tæer. Skal du have noget på tæerne? Ja. Den var nu. Sådan der, så er der på tæerne. 2. 2. 1. 1. Nu. Nu. Den der. Så Freja, jeg er lige ude og gå tur. Jeg skulle lige have noget frisk luft. Det har regnet, så det er sådan lidt fugtigt i vejret. Faktisk lidt ulækkert varmt. Men vi er lige ude og få noget luft. Jeg går op. Ja, du går også? Ja. Ja, vi går en tur. 2, 3, 8, 9. Kindergarten. Kindergarten. Hej høns. Den bliver til visen. Ej. Dufter godt, hva'? Og så er vi kommet hjem. Hvad hedder det? Freja, hun er puttet. Jeg har lige fået redigeret den første video, jeg skulle nu her. Og så skal jeg redigere en mere her lige om lidt. Jeg vil gå ind og barbere mig, og så skal jeg bade, og så skal jeg finde noget tøj klar og sådan noget, fordi at i morgen der skal vi ud og optage. Så i morgen der skal vi ud til min kusine og sådan noget, og så skal de lige se til Freja, mens at jeg er på optagelse. Det er kun et par timer, jeg skal være afsted. Men vi skal optage nogle af de sidste scener til det Kasperens allerbedste kammerat, og vi filmede for lang, lang tid siden. Men der mangler vi åbenbart at filme lidt hister her, som vi har fundet ud af, der mangler. Så det skal vi i morgen. Så det er fint nok. Jeg skal i hvert fald være klatrebarberet til det. Så jeg skal af med det her skæg. Og så skal jeg finde det tøj, jeg skal have på. Og lige så for det rent og sådan noget. Så lige nu der står den bare på og gør sig klar til i morgen. Super. Så nu har jeg fået redigeret alt det, jeg skal. Undtagen i vloggen her selvfølgelig. Men jeg sætter mig til at spille noget Watch Dogs 2. Jeg har spillet bare lidt af det, og så kom jeg lidt fra det igen, og så ikke spillet det siden, men nu vil jeg få mig taget sammen til, og bare sidde og koge det lige en times tid, og så vil jeg redigere vlog bagefter. Men jeg vil slutte vloggen her for i dag. Tak fordi I så med, og så ses vi i morgen, hvor vi skal på optagelse. Så der vlogger jeg selvfølgelig op fra, men tak fordi I så med. Nu vil jeg hoppe i seng. Godnat, mand.